Vi skal se på, hvordan du øger sikkerheden på din Dropbox-konto via 2-trinsbekræftelse. Når du logger ind i din Dropbox, så går du op i øverste højre hjørne, går ind under Settings. Under Settings, der vælger du fanebladet Security. Under Two-Step Verification trykker du på Enable. Så får du en beskrivelse af, hvad tofaktor sikkerhed er. Trykker på Get Started. Og så skal du angive dit password som en ekstra sikkerhed, inden du slår det her til. Så kan du vælge, om du vil bruge sms'er, eller om du vil bruge en mobilapplikation. Lige nu sætter vi det op til bare at fungere med sms'er. Så angiver du dit telefonnummer. Og så får du en sms med en kode, som du skal indtaste med det samme, for at bekræfte, at det rent faktisk er dit telefonnummer, du har angivet. Ønsker du i stedet at bruge en mobilapp, så vælger du Use a Mobile App, og så kan du bruge for eksempel Google Authenticator-appen. Der scanner du stregkoden med din Google Authenticator-app. Vi indtaster koden fra Google Authenticator-appen for at bekræfte aktivering af tofaktorsikkerhed. Så anbefaler de, at man sætter et backup mobilnummer, og det skal du altid vælge at gøre. Du skal sætte en mobilnummer ind, som er en familiemedlems mobiltelefon, som du kan få tilsendt dine koder til, i tilfælde af, at du mister din egen telefon. Som en ekstra sikkerhed, så får du en sikkerhedskode til allersidst. Den kode, den skal du skrive ned, printe, sætte i en mappe, et eller andet, hvor du fysisk har den. Ikke gemt på din computer, men skrevet ned på et stykke papir og gemt et eller andet sted, hvor du kan finde den frem, hvis du skulle risikere at miste din mobiltelefon, dit mobilnummer, din mobilapp, eller hvad det nu er, du har brugt til din tofaktorsikkerhed. Når vi har gjort det, trykker vi Enable, og så er vi kørende.